til Stammerad, jo. Møller kan godt. Ja, han er bedre end jeg. Så Boder... Nå, det skal der heller ikke særlig meget til. Nej, det er det. Man kommer heller ikke til at snakke så meget radio sammen med Torup. Nej. Jo, det gør man jo. Ej, jeg fik næsten aldrig lov til sådan en rigtig snak. Gør du ikke? Nej. Nå. Nej. Det var sjældent, jeg fik lov til at snakke. Lad os bare høre efter. Nu må sige, nu er han der. Det er fint. Nu er det bare sådan, jeg står... Er det kælderen, eller hvad? Er det bare sådan, nu står jeg... Der er to derude. Hvad er jeg, det kælder? Han er det I så at lave. Jeg spiller Rainbow. Problemet er jo så bare, ikke, at i morgen... Stenhold kommer ikke. Broen, han har ikke svaret. Så indtil videre er det kun mig. og jeg skal jo... Ingen... Nå. One man army. Og det er jo fucking helt gavale, vi skal tage jo. Så... Så er det godt, der kommer 13 prøver der. Du kan få udsendelsen, så ikke. Det Det er den bedste at få. det ved jeg sgu ikke, om at gøre fra det Det er til. den bedste at få. Lars vil også gerne have mig. Så du skal være hurtig. Ja, men du kommer ikke med Lars, for det er ham har du været. Nej, det Vi ved vil, jeg vi vil også gerne have dig i line. Ja, præcis, men det må man bare ikke. Tro mig, jeg havde spurgt om jeg måtte få lov til at være doggunner i en mission. Doggunner. Jeg kan godt lide det, det er fucking hyggeligt. Okay. Jeg sidder som VSO for det meste, det er fucking lækker. Hvor land? Ja, det er fordi, du fucking kan sove halvdelen af tiden. Hvad er det der, Victor? Der er nogen, der er nødt til at angribe fra et andet sted. Blackbeard. Der står en derinde, Bare rolig, Frederiksen. Du er ikke Du skal ikke ligge jer før der kommer en midt i ind det i hele sin gruppe. fucking dør til det her. Der står en til højre over døren. Hornbæk, du skal ikke rejse dig. Det er bare. Hallo, I står alt for mange. Der er ingen, der holder, hvis der er nogen, der hopper ud af vinduerne eller noget som helst. Præcis. Det er derfor, jeg skal hende Det der. kan du så lige gøre. Black Eye er lige kastet ud. Nå, hvorfor? Ja. Ah! Grenade! Hvordan kan det der brænde? Der står en ovenpå. Så skyd hende. Jeg skyder ind på det der. Nej, jeg skal ikke... Jeg bliver sur snart. Shit, hvad fuck er det der? Vi prøver en gang så. Hey, pas lige på, Victor. Jeg skyder mellem dine ben, så pas lige på. Du skal lige stå stille der. Der er en på Der er trappen. en der. Der er en på trappen. Nå, skal vi køre videre, så vi ikke står alt for den? Ja, der er nogen, der godt kan blive pigt der, så håber de får chancen. Let's go! Ah, fuck! Jeg er inde bag skraldespanden. Hun er skadet as fuck. Der sidder stadigvæk en her på trappen. Jeg er inde på trappen. Jeg er på trappen, den sidste er på trappen. Nej, han er ude! Bare plant. Nå, ja, okay. Jeg troede, hun var langt væk. I slap lige af, Hornbæk. Jeg har også fået nogle kills. Ja, Hornbæk, lad mig lige få nogle flere kills. Legit, det gik fucking meget galt for mig, og alligevel fik jeg 2 kills. Jeg var Så en gang, så tror jeg lige, vi skal lade med at stå så mange dernede. Kun Heartbreacherne og ham, der kan counter deres fucking strøm. Det er mig. De bliver simpelthen alt for mange dernede. Nej. Jeg banner. Bare bum. Som en og Hornbæk og Blackbeard, hvis I går sammen og så prøver at komme ind fra en anden side. Kan vi Og godt. så Ash, du Skal jeg prøve deres at nakke deres... hvis nu de er nede ved snowmobile igen, skal jeg så prøve at nakke deres ting... Nej, Gå brug din sammen. kamera et eller andet sted, hvis det er. Gå sammen med Hornbæk. Jeg kan nemt så meget af det der. Plus de kan nemt høre, Nej. når du skyder den ind. Frederiksen, det er Tigger Funeral. De er nede på bunden igen. That's kind of sus. Men, hvis du prøver at nakke deres rumor, der løber rundt et eller andet sted. Ja. Det er hende, kællingen. Ja. Jeg kan prøve. Det er mit 4. game. Det er mange år siden, jeg har spillet det her. Lad os håbe, de ikke ser min drone. Det er faktisk et okay sted, hvis ikke de ser min drone.
Jeg har en idé om, at de gør. Hornbæk, ikke gå mod lyset. Ikke gå mod lyset. Bah! Han gik mod lyset, satans. Men er min drone? Ja, det fik min drone. Hot damn! Ja, Frederiksen. Jo. Hvad så? Ja. Men hvad? Har ham Men her, hvad? kan jeg ramme Nå, jeg kan så ligger den. det? ligger Jeg tror ham den her, her. han kan ramme det. For helvede, vent. Nej, hvad? Skal vi bare bridge os ned? Ej. Sidste forsøg. Nej, den ligger deroppe. Ja. Vi skal have nogen til at tage Hold den der stueetagen. Ja. Jeg kan ikke se noget her. Det går der her. Ja, der står en i vinduet lige ned til garagen. Jeg vil hoppe ned og lave noget reelt arbejde. Fair nok. Left your channel. Hvordan døde han ikke? De har armor. Nej, ikke det. Nice. Fisk, der er en nede under stadig. Kobe. Ej! Er der en, Det der gør run han moden for? Hej. Så er ikke sådan gamet det herovre. Ja, men jeg synes bare, jeg sendte run moden for. Maybe not. Fuck, jeg blokerer min kamera for lort. Ah, shit. Nå, der var en op på mig. Der er en lige her, hvor Jeg troede, I var sammen med mig. Kan være der ovenpå? Ja, hun er lige gået forbi min kamera. Ah, der var også en dør. Ej, så du det der, Horn? En til ovenpå. Hvad er En kommer der? bagfra. En kommer bagfra. Den sidste, det er ham, der er den sidste. Oh, he's very blind. I can just look at him. He's picking you now. Fucking skyggen! Kan jeg vide, hvornår han kommer frem? Ja, prøv at se. wait. What is that shadow? Jeg tænkte også bare, at jeg ville lade det stå, så blev han overmodig, fordi hvad hedder det? Jeg bare blev pinget. Ja. Det var godt, du går efter center mass i stedet for headshot der, mand. Hvis du havde gået efter headshot, jeg havde fucking kaldt dig for en klog. Jeg elsker ham der, personen der. Nice Kali. Så dræber jeg ham lige efter. Nice Kali. Så skriver jeg bare, was that nice dude? Ah. Jeg har en 7-0 lige nu, holy shit. Wow. Well, that's kind of sus. Jeg har That's 0-2. nice. Sådan. Hey, der er 2 lige her. Okay, de er stadig nede under. Ja, de er stadig med mig. De prøver stadig. Det er hvad? Jo, det er det. Det er sjovt, du bliver ved med at bruge det samme sted, når de bliver ved med at fange tabe dig. Ja, det er sgu ikke så smart. Ja, han smider sine ting lige der. Altså gider jeg ikke gå det, jo. Det vil sige, vi skal bare en granat op i det vindue der, eller hvad? Every day I'm Ja, ellers så burde jeg være i stand til nakken, hvis han ikke er fjern. Klart Horn væk. De blokerer porten. Ja, den der port. Ja, det ved vi godt. Men de, altså, der er ikke strøm til den. Er hvad der Jo, han sætter strøm til den her nu. Kig til venstre, jeg skal lige se, hvor den er. Okay, han kaster Den er i midten, op så op. Ja. Oj, Men han One smider Pigs. sikkert 2, så... Ja, han har smidt 2 så. Fordi han One har også Pigs. den der oppe i vinduet. Det vindue der, det er så smadret. Den dropper jeg pack til ham. Hold efter noget. Jeg dropper den her. Vi gør lige sådan der først. Det var en. Det var Bare en døde sgu. gør det nu, gør det nu. Ja, jeg nåede lige at få den, Var der en, eller hvad? Ja, der var en. Godt skud. Tænker jeg. Herinde. Ah! Du skal jo ikke gå ind foran mig.
Løb for satan. Der er nogen, der skal holde det vindue der. Nå, men jeg går ind for den anden vej nu så. Hold me. Hvorfor har I lagt bomben ud midt i det fucking hele? Der er en herovre. Der gemmer sig. Og så er der en på stairs. Der er op nu. Der er sidst, eller hvad? Nej, jeg ved ikke, hvor han er. Jeg har trappen, jeg er på trappen. Okay, Frederiksen. Plant den fucking bombe der. Okay. Nice. Okay, det kunne heller ikke time bedre for dig. Hvad tager vi? Skal vi grine lidt over dem, og så tage... Han kalder mig Snowmobile. fucking sos. Ja, skal vi tage Snowmobile Garage, så lige flække dem? Og så lige viste, hvordan man Tag rigtig lige en gør. møver, tag lige en møver. Og de har bandet Bandit. Det er selvfølgelig nederen. Go. Løver. Hobbit B.A.W. For der er den tid, det tager. Okay, jeg Det er ret højt. sidder du og hører sådan musik, mens jeg spiller? Nej, jeg gør sgu da ikke. Det er fordi, at Frederiksen han sagde æver. Okay, Victor, vi skal finde den. Jeg sagde ikke Find Ever, den jeg sagde Mirror, men tæt på, mand. Okay, Victor, jeg har en idé, jeg har en idé. Ja. Du er simpelthen Du godt. prøver at kaste den herop på taget. Ikke tæt, så Det er så langt væk. ind som muligt. Nej, så langt væk fra muren som muligt. Well, I have been spotted. Der er en under, der ligger en... Hallo, kom nu i gang med reinforce. Sådan. Godt, det var godt. Vi skal have masser af reinforce derhen. Og vi skal have hatchene også. Hatchene er overhovedet ikke reinforce. Løb om på en eller anden. Ja, jeg skal nok. Jeg kommer Må til lige at bruge to. markere Der de er en her. hatches, der skal reinforces. Den der er Sådan der. vigtigst. Ja, morsomt. Og barrikér lige døren derovre bag os. Ja, hvis jeg overhovedet kan nå det. Og hvis nogen er bobwire, så sæt det i gang nord. Et barbwires ved indgangen, eller på vej ind, så man kan høre dem. Kan alle gøre det der, I laver, eller hvad? Ja, reinforce. Ja. I er i gang med at Ja. fucking smadre sagen med Maverick. Der er også en her, der mangler. Ej! Nej. De er lige ude foran mig. Jeg har brug for hjælp. Maverick er i gang med at fucking... Nå ja, det kunne jeg så ikke. Neden. Tak Ja, for ja, fucking men så var minuspoint, din snart af, mand. Okay, kast den ny. Lige med det samme. Hjælp! Fik du noget for det der? Er nogen, der overhovedet hjælper? Ja, jeg fik et eller andet destroyed. Jeg nok at gøre en skid, fordi at de rusher mig. Jeg er spotted. Ah, Kom bagfra nu. Nej, nu? 2. De er kommet derfra Fuck, man. fra starten af. Det er ikke godt der. Venstre side. der er en ugen foran. Ja, jeg skulle lige prøve. Der er en B til bomben nu. Den sidste er herinde. Og hun har fordelen der. Pis. Det er fandme noget af en drone derovre, mand. Ja, men jeg nåede jo ikke at sætte ting op, jo. Fordi jeg reinforced shit. Stille. Den er hun løbet den. Lol. Nå, flawless. Professionelt. Lidt. 100 p. Jeg blev carrier. reportet dem der. Holy shit, jeg blev... Hvad er det jeg æste, vi fucking fik i carrier. munden der? Jeg havde 48, tror jeg.
Der var en af jer, der fik et kill der, var der ikke? Jo, jeg fik kill